Vi synger sammen. Op på Sanders hoved, op på Sanders hoved. Er der en klud? Au. Ja. Storm, hvad laver du? Spiser yoghurt? Ja. Smager det godt? Råber du meget højt? Hvad har du oven på hovedet? Hvad har du oven på hovedet? Kan vi sige... Forbøvs. Kuk, Sander. Kuk.